Søren, hvad var det nu, vi havde fået til i dag? 10 sider biologi og 500 sider historie. Nej. Men den der blikregning, har du lyst til at komme hjem til mig og lave den efter skole? Jo, det kan jeg da godt. Altså, jeg skal alligevel ikke noget, så... Og ja, hvorfor ikke? Den er også ret svær, så vi kan godt være to andre. Super. Ja. Nu op, jeg har ikke gjort jer noget. Det er bare grim i dag. Kan ikke bare gå væk? Fucking tag bare, mand. Nu er jeg på at blive videre. Hvad er ting? Kan ikke bare gå væk? Det er typisk. Det er håbløst, ja. Der er en grund, sikkert. Men ja, hvorfor skal de også? Altså, for hvilken mening? Åh, mand, jeg trang, det smadrer mig lækker. Det er også mig. Jeg ved det ikke, bare ignorere det. Kan jeg ikke? Kom op. Kom op. Jeg har ikke gjort det noget. Kom, blønd den her røg. Glenn. Jeg kan ikke mere. Det var... Jeg er ked af det. Det er, vi fanget op på den der station, mand. Ja. Og så siger jeg bare til ham, de kommer hjem i seng for at gå ud, altså. Nej, de er sådan tidligt. De kan jo bare ikke høre på, ikke? Hvad tror du, du laver med vores kasket på, din bøsserøv? Hallo, rolig nu, prøv at jeg har en grinerhemmelighed. Du ved, ham der Glenn, jeg plejer at gå sammen med, ikke? Ham der bøssen? Ja, jeg har en grinerhemmelighed med hans familie. Hans mor er totalt dranker. Fuck, hvor klart, jeg gider ikke at have noget med ham at gøre mere. De smadrer ham efter skole. Helt sikkert. Drengen fortjener nogle klask. Kom nu. Fået sådan en lille ven, hva'? Ja, en lille ven derovre. Ja, ja. Bøsten har fået sådan en lille ven. Hej. Hej. Det var fordi, at jeg tænkte på, om du måske ville med hjem til mig efter skole? Jo, det vil jeg da rigtig gerne.
Er det rigtigt? Ja. Det lyder rigtig godt. Så går jeg lige over og henter min cykel. Resultater. Tror rigtigt, du får score. Søren, hvad laver du med dem? Tror du, mand? Hvad laver du med Bjarne? Hvad laver din mor med Bjarne? Nu stopper du. Med hvad? Og snakker om dine drenger, mor? Hvor er du grim, mand? Det var ikke godt! Hvad fanden har du lavet, mand? Det er din skyld, det hele! Hvad har jeg gjort? Undskyld, Glenn. Nej!